høj sol, røde pølser, koldt fadøl, Stetson og Stars and Stripes. Mr. John Railton leveret til øret og masser af kanabiler til øjet. Velkommen til indvielsen af det nye klubhus hos LF Cruisers i Saxkøbing. Det taler til din indre drengerøv. Og så stod den ellers på Cadillac. Just wanna be your teddy bear. Put a chain around my neck and lead me anywhere. Oh, let me be your teddy bear. Det var en Cadillac fra 1983, som topmodellen med den største udstyrspakke. Og motoren, det er en 4100 kubik med 135 heste, og den kører for cirka 8 km på literen, og det er en 4-trins motor. Og af ekstra udstyr, der kan der nævnes, at der er en computerstyret klimaanlæg, cruise control, elsæder med hukommelse, og så er der elruder, el-lås og automatisk niveauregulering. Og sidst men ikke mindst, er det jo den allerbedste læderstue at sidde i. Bjarne, amerikanerklub, hvad er det for noget? En amerikanerklub, det er jo for folk, som der godt kan lide den amerikanske kultur. Både lyden fra dem og ja, lyden fra en V8'er det, eller en V6'er, bare det amerikansk, så det er simpelthen det bedste. Det er en hel livsstil. 100%. Vi har jo lige fået det klubhus, som der er indvielse af i dag. Og det overtog vi her 1. april, og det er på Elvej 10 i Saxkøbing. Og du er rigtig udstyret med Cadillac-skjorte og det hele? Det er ja, det er næsten en must. Når man kører i en Cadillac, så er det næsten en must at både have skjorte og nederdel og kopper og hatten på. And as I still walk on, I think of the things we've done together. Oh, while our hearts were young. I'm walking in the rain. Hvor meget vil du ofre om året på sådan noget? Jamen, jeg lever med det med livets hjælp. 100%. Der er ikke noget der. Hvor mange medlemmer er I hernede? Ja, i LF Cruisers, da vi kun er 2 år nu, så er vi oppe på 160 husstande. Det vil sige 100 voksne og så omkring 70-80 unger. Da vi også kan lide, at ungerne de ligesom skal leve ind med at opvokse med den amerikanske kultur. Det er lidt dyrt at træde på pedalen i sådan en, er det ikke det? Nej, men det er jo ikke dyrere, end hvis du går til motocross eller sådan noget. Bare det her, det er jo meget sjovere. Nu den, vi står op af din bil. Hvad er det for en? Kan du ikke fortælle lidt om den? Det er en Pontiac Le Mans fra 69. En hardtop coupé. Det er sådan set forgængeren for GTO. Le Mans'erne, som de blev bygget i dengang. Og det er dem, de bygger om. Lige den, vi står foran her, det er en 69'er. Med en 3,5 motor, en 5,7 V8 på omkring 280 heste. Der er sådan set kun 5 af dem i Danmark i den overgang, og der er kun en i rød, den står vi med her. Så det er sådan lidt, man er lidt stolt af den. Vægtafgiften, det er jo nok ikke den laveste grønne. Nej, der er ikke noget grøn afgift på den her, men sådan en som den her, den koster 1.500 kroner om året i vægtafgift, da det er en veteranbil. Derfor er den ikke så dyr, og det samme gælder også forsikringen, som ikke koster mere end de der omkring 1.200 kroner om året, fordi det også er en veteranbil. Der overraskede du mig lidt. Det vil faktisk sige, at alle kan næsten deltage. Det vil jeg sige. Og man kan så, det er jo ikke dyrt at have sådan en hobby. Det er bare sjovt, fordi du kommer helt tilbage. Og så kan man så sige, at også de nye amerikanere, det er jo også det samme. Selvfølgelig er de lidt dyre, men du har også, det er noget helt andet. Der er alt udstyr i den bil. Ja, det er da godt. Det er jo ikke sådan, at vi kun skal beskede os. Det er noget, vi gør, når vi er. Det er noget, vi skriver det ind med det samme på indmeldelsesmarkedet, at
det er det sponsornummer, og sådan er man per automatik. Godt nok. As I walk along, I wonder what went wrong with my love, a love that was so strong. And as I still walk on, I think of the things we've done together while our hearts were young. I'm a-walking in the rain, tears are falling and I feel the pain, wishing you were here by me to end this misery. And I want it, yes, to walk. Why? She ran away, and I wonder where she will stay. My little runaway, run, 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 run away. As I walk along, I wonder what went wrong with our love, a love that was so strong. And as I still walk on, I think of the things we've done together while our hearts were.